Hej og hjertelig velkommen til første afsnit af Kosovo. Vi skal i dag spille den første landskamp for Kosovo. Det bliver mod England, og så bagefter så har vi en kamp mod Island. Kamp mod England er vi overraskende nok ikke særlig store favoritter. Så det bliver en meget svær kamp, lad os sige sådan. Vi skal spille mod England. Og samtidig med at spiller lige Viborg, de spiller træningskamp mod Rishøj, kan I se. Men det er ikke det, vi skal have fokus på nu. Vi skal have fokus på Kosovo, hvor jeg har udtaget et landshold. Jeg burde nok lige have, vist jer landsholdsudtagelsen og snakket lidt om spillerne. Det tænker vi gør i næste afsnit af Kosovo her. Et af de store punkter, i hvert fald hvor de har problemer, det må man sige, det er deres centrale forsvar. De har ikke særlig mange gode centrale forsvarsspillere. Så det bliver helt klart en af udfordringerne ved at være her i Kosovo. Det bliver, forsvaret. Så, men vi skal spille mod England her i den første kamp. Vi spiller op i en 4-3-2-1 med defensiv. Vi skal vist bare håbe på ikke at få tæsk, tænker jeg. Vi giver odds 10 igen, hvis vi vinder den her kamp, så vi skal lære spillerne kende og se om vores taktik den passer til holdet. Men jeg tror ikke lige, vi skal forvente lige den her kamp i hvert fald. Hvor mod Island-kampen, det tænker jeg, det er der, vi skal prøve at se, om vi kan have point. Jeg vil meget gerne med til VM. Vi kan lige prøve at se gruppen, nu når vi er her. Vi har Azerbaijan, England, Island, Kosovo, Malta og Sverige. Og øverste hold kvalificerer sig til verdensmesterskab. Hold på anden plads sorteres hver for sig. Og det er så i anden placeret holds tabellen. Det kan godt være, at det er den her anden plads, vi skal gå efter. Det er nok det mest realistiske. Men lad os da få et point mod England. Det kunne da være perfekt at få det. Vi spiller på udebane mod England på Wembley. Og vi kan allerede se Rashford, Stones, Cook, Gomez, Kane og så videre. Foden, det er topklasse spiller, vi spiller imod. Og det kommer der også resultatet af her. Ja, bagud 1-0. Vores debutkamp for Kosovo. Det bliver en lang kamp, det her. Det er jeg bange for. Vi må se, om vi ikke kan bare det mindste ikke lade flere mål gå ind. Så er den der Modric fra Viborg FF. Vores målmand fra Viborg er med. Det kosovoske landshold. Men okay, 30 minutter har vi kun bagud 1-0. Det er faktisk okay. Vi må formode mod, at England de gør rent bord i den her gruppe. Vi må se. Berisha. Kan så spille frem. Det er godt spillet. Ja, vi fik der skud på mål. Rimelig godt. Udmærket. Foden med frispark. Ligger den ind over. Stones. Okay, 2-0. Men det er jo ikke nogen skam at tabe til England. Det tænker jeg i hvert fald. Ikke min debut. Okay. Der er ikke nogen grund til at blive sindssygt sur på dem. Det er en svær kamp. Det er det. Ja.
To midterforsvarer, der har scoret. Det... Okay, det viser sig også, at vi kan holde angriberne lidt væk fra at score. Det er på dødbolde, vi har problemer, tror jeg. Kom så. Parisia. Kom nu. Det er godt at spille det der. Lægger den ind over. Der var ikke nogen derovre. Sancho. Og det så er noget. Kom nu. Tak, der. Kane. Nej. Rashford. Han får ikke scoret. Straffe? Nej, det er det ikke. Okay. Det går faktisk ud med. Jeg tror faktisk, vi har mest boldbesiddelse også. Prøv en ny angriber. Prøver vi. Vi har 61. Vi har faktisk allermest boldbesiddelse. 61%. Det er faktisk ganske fornuftigt. Imod England på udebane. Sådan er taktikken, den virker der. Okay, vi ser lidt her til sidst. Kør lidt offensiv. Vi skal lige prøve, at vi ikke kan få et mål. Det burde vi godt kunne få. Vi har en, der er skadet. Elvis. Og ikke har bedt et eller andet. Okay. Alexander Arnold har frisparket. Der er mål. Okay, det er dødbolden, vi skal have fokuseret det på. Der er vi ikke særlig skarpe i hvert fald. Så lige nu ser det ud til 3-0 nederlag til England. Det kan man også godt leve med, tænker jeg. Få den nu væk. Blok den over. Guiani. Parisia. Læg den godt frem. Parisia igen. Guiani. Det er okay lagt over. Sådan der. Ind over med den. Kom der. Igen. Sådan der. Milot Rashica. Sådan, fik der et mål. På udebane, på Wembley. Det er ret tilfreds med. Det er okay. Tag 3 på udebane mod England. Det er altså ikke nogen skam. For scoret på Wembley. Det er fedt. Sådan der. Jeg tror, man skal være glad for et nederlag. Det var fint. Ganske udmærket. Det er okay. Tab 3 ting, mand. Var han gået tidligere mod dem? Det er ikke spillet. Så er det Island næste kamp. Har vi ikke spillet imod før. Kamp var vi favoritter på hjemmebane. Der skal vi gerne op og presse dem en lille smule mere. Tænker vi går i den her 4-2-3-1 opstilling, når vi når dertil. Men om et øjeblik, så kalder det Island på hjemmebane. Yep. Så gælder det vores kamp mod Island. Kamp, hvor vi skulle gerne have en chance for at vinde. Stille op i en 4-2-3-1. Og så må vi se, om det ikke kan være nok til, at vi kan få en sejr over islændingen her. Vi skal vinde. Forventer simpelthen en sejr. Skal vi have over Island. Kom så. Vi er på hjemmebane i Kosovos hovedstad. Mitrovica. Tror jeg, den hedder. Ja. I hvert fald der, vi spiller Olympic Stadium i Mitrovica. Så er der indlæg. Blev samlet op af Kololi. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Sigurdsson.
Voka. Kolo. Lige. Rashika. Oh, det er svært navn, det her. Selina. Kommer så også frem. Berisha. Kommer der. Fordel der. Kom nu. Bliv ved, bliv ved. En over med den. Den kommer der. Rashika. 1-0 efter 14 minutter. Fedt. Vigtigt. Nu ligger vi på fjerdepladsen. Det er udmærket. Sådan der. Moriki. Vedat Moriki. Moriki. Sådan. 2-0. Det er vigtigt. Tæt på. Ja, ja, 2-0. Så heller, det er jo ganske fornuftigt. Det kan jeg være meget tilfreds med. Lige få det ros. Har de egentlig... Har de ikke vores islandske vibermand med? Selina? Berisha, kom så. Selina. Ashika. Prøv at spille den, det lykkes ikke. Kolori. Selina. Kom så, skal den ind over. Berisha, Selina. Ui, ude med skud. Gudmundsson får den hættet væk. Ja, ja. Vi presser godt nok meget. Skal vi have en træn under? Berisha. Skyder. Udmærket. Nå, det er hvis man skal have en udskiftning. Hvad tager Berisha? Det bliver noget fjumspil, det der. Tag en udskiftning. Valon Berisha tager ud, så vil Elvis ind i stedet for. Nej, han er faktisk træt. Det hjælper ikke så meget. Venstre kant måske. Hvad har vi der? Donis. Og vi, det er jeg. Prøver vi. Ja, det er vist det, vi prøver. Jeg har ikke så mange udskiftninger, jeg synes, det er gode. Der er ikke nogen grund til at skifte hele holdet ud, hvis det spiller godt, jo. Det går jo ganske fornuftigt. Eller 2-0, undskyld. Det er jo ganske fint. Og vi ligger nummer 3 i vores pulje. Så det er i hvert fald England og Sverige, det ligger sig i spidsen nu. Så tredje plads skal vi have. Og så håber jeg på, at vi bliver bedste toer. Eller nogle af de bedste toer, så vi kommer med til VM. Det var sjovt. Kommer til VM. Palsson.
Ja. Andreasen. Ja. Det er fint. 2-0. Ganske fornuftigt. Ja, så vi kan godt vinde med Kosovo. Det er ikke helt umuligt. Så 2-0 så Island. Det er også det, jeg har regnet med. Næste kamp for Island, det bliver i juni måned. Det er sådan, vi har været i sæsonslutningen for Viborg. Der har vi Azerbaijan og Malta. Så det bliver jo rigtig spændende. Jeg ved faktisk ikke, om vi er færdige med sæsonen der. Det er vi faktisk med Viborg, tror jeg. Jeg prøver at se. Nej, det er vi ikke. Jo, det er vi. Sådan er vi færdige med sæsonen med Viborg. Det er udmærket. Godt. Det var det for Kosovo. Det her afsnit, der ligger på 83. 20. pladsen på verdensranglisten. Ja. Vi må se, hvordan det går med Kosovo her i fremtiden. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan det godt? Hej.